Nu er 2 minutter tilbage. Prøv at se her engang. Jeg kører med rimelig god fart på benene i 30 minutter i et ryg. Og så er det en at slappe af. Min trøje er allerede i drivbåd. Det er bare lækker. Igen, det bliver bare ved. Det er helt vildt, som krop den kan aflevere af væske på så kort tid. Min arm er fuldstændig våde. Det er hele min krop. Den er gennemblødt nu. Lækkert. Tak fordi du kiggede med. Hop bare på båndet. Jeg vil ud og gå en tur. Ses. På gensyn. Jeg hopper af her om 1 minut. Om 1 minut fra nu af. Der hopper jeg igen. Så skal vi på familietur. Vi ved ikke, hvad det bliver til i dag. Måske Harborlandet. Inde i Udåren. Jeg tager sgu også træningstøj på. Så rykker jeg en tur rundt med ungerne. Ind i alle de der. Ja, det er sådan en forlystelsespark. Indendørs. Hvor man kan kravle og klatre og alt muligt. Den hopper jeg sgu med på i dag. God dag til jer. På gensyn.